Og til at starte med er det jo noget, man skal beslutte sig for. Jeg er åben, og jeg sender stråler ud. Det skal jeg stadig nogle gange, det der med, at jeg lige husker mig selv på at tænke, i stedet for at gå, jeg skulle ikke have gjort sådan, jeg skulle gøre. Altså gå og tænke på vejen for gaden dernede, så går man sådan ind i sin egen verden og tænker. Og så tænker, nej, jeg er åben. Jeg sender stråler ud her, mens jeg går på fortovet. Så begynder der at ske noget, så er man jo i nuet. Ja. Man vil ikke være åben uden at være i nuet også. Så smiler man der og der, og så kommer der ting tilbage til en, ikke? Så bliver livet et godt liv. Ja. Men jeg skal stadigvæk sige det en gang imellem. Men jeg er altså lidt ligesom det der med, hvis man til at starte med, så øver man sig i meditation, og så skal man sætte sig ned og meditere. Efterhånden kan livet gå hen og blive en meditation, men man lægger mærke til, hvad man spiser, man ved, man har været i bad. Man lægger mærke til, når man man er nærværende over for det, man gør. Ja. Så man ikke behøver så meget at sige, nu mediterer, altså, at det hele bliver sådan. Ja. Og sådan er det også med åbenhed jo. At man naturligvis efterhånden foretrækker at være i den åbne tilstand. Ja. Eller jeg gør. Og jeg ved, at det er det, der er min gave til andre. Hvis jeg kan være åben, bliver du også åben. Og så det er det gode sted at være. Ja. Og hvis jeg kan være åben, bliver mine klienter åbne, ikke? Ja. Og hvis jeg er åben, så vil der automatisk være lyst til leg. Altså så vil man også som partner have let ved at komme til en. Så vil det være let at have sex, for eksempel. Være let at starte. Det er jo sådan mænd eller kvinder forfører mænd i at for sig, det er at være åben. Ja. Smige til ham og sende stråler over imod ham. Og være mere krop end hoved. Ja. Ja.